Jeg har lavet en præsentation af min bog, der hedder Dødens Ventesal. Genre, det er en realistisk fantasy ungdomsroman, fordi der er unge mænd i den og sådan noget. Og handlingen foregår i vores tid og bruger realistiske steder som rigtige bynavne og sådan noget. Og genren magisk realisme, det er på en måde, selve stedet er realistisk, men er også urealistisk, fordi det fortæller os senere. Fortælleren. Historien har en jeg-fortæller, for eksempel, lad nu være Alex, siger Stine og slipper strygejernet. Historien har sin tredje persons fortæller, eksempel, pige med chippeshåret drejer sig, løfter en fri hånd og vinker, mens hun ser tilbage på Sofie. Tid. Romanens tid, handling foregår i nutid, det vil forklare i nutid, og romanen foregår også mellem to tidsperioder mellem liv og død, fordi hovedpersonen hun dør, men hun er stadig på en måde levende. Sted, miljø. Sofie, vores hovedperson, bor i rækkehus, som ikke er så store, men stedet er fint nok. Så derfor bor det et kvarter, der ikke er dårligt, men heller ikke super godt. Så fordi de ikke har så mange penge. Men de bor stadig i et kvarter, der er fint nok. Personkarakteristik er hovedpersonen. Sofie har mistet sin far i en ulykke, men hun har en mor og en bror. Sofies mor har meget travlt med sit arbejde, så hun har ikke tid til Sofies problemer, sådan noget som mobning og sådan noget. Sofie blev mobbet i sin nye skole, for eksempel. Hun kalder mig for luder unge, der ligner lort. Senere møder Sofie en dreng, der hedder Jesper. De bliver kærester, og sammen gør de udfordringer, som blokerer for det mål, som jeg fortæller senere. Temaer. Bogen drejer sig om kærlighed, fortrydelse og livsglæde.